Ole, hvad har du fået ud af, og hvilken ny viden har du fået ved at deltage i det her netværksmøde i dag? Jeg vil sige, at jeg har ikke fået en ny viden, jeg har fået nogle nye kontaktpersoner, jeg kan bruge. Ja, det er godt. Og det er derfor, jeg kommer. Ja. Det er for at få udbredt viden om det materiale, jeg gerne vil sælge, og få fat i de personer, der har behov for det. Ja. Var de personer til stede i dag? Ja. Godt. Hvordan har Netværket Syd været med til at skabe synlighed omkring dit produkt og dine ydelser? Det har der været ved, at den kontaktgruppe, jeg søger, det er jo blandt andet kommuner, rådgivende ingeniører, landskabsarkitekter, og de har jo vedrørende deres virke skabt direkte kontakt til de kommuner og de kontaktpersoner, som jeg har behov for. Så det rammer lige ned i... Den rammer bullseye. Ja, super. Har du deltaget på andre af Netværket Syds arrangementer? Nu har jeg været med i 1,5 år, og jeg tror kun, jeg har misset 2 netværksmøder. Fordi du får noget ud af dem? Ikke på nuværende tidspunkt, men det er en langsigtet investering. Så fra du begynder at bygge et byggeri, kan der godt gå 3-4 år, før de når til belægninger. Men jeg skal bare være med, så de kender mig. Og så kan jeg sende opfølgende mails hele tiden og huske på, vi er der, ikke? Så det er en del af din markedsføringsstrategi at vise ansigt? Ja. Godt. Hvordan synes du, at Netværket Syds arrangementer adskiller sig fra andre netværksmøder? De adskiller sig ved, at her der kommer vi ud til kunden. Andre netværksmøder, der har der nogle morgenmøder, hvor du rejser dig op og siger det samme hver gang. Selv det samme menneske. Og det er en tung proces. Det her, det er bedre. 10 gange bedre. Har du nogle ønsker til fremtidige netværksmøder fra Netværket Syd? Nej, jeg synes, de gør det hamrende godt, og de Så skal vi